Sam Hill. Hold da kæft. Fast. You might see Steve Pete hold his breath now for 3 minutes and 14 seconds. He's got every right to be blue in the face, but here he is. Oh, he looks fast to me. Look at the speed. He looks fast. Åh. It looks speeded up. Ja, The time will tell us the truth. velkommen til mountainbike-linjen. Jeg skal lige se det. Det er helt vildt det her. A lot of people there going to end up with sunstroke in the morning with their tops Steve off. still breathing, and here he is! Number one on his back, reigning world champion until this point. Here we go. Sam Hill. Steve. Oh, fast! You might see Steve Pete hold his breath now for 3 minutes and 14 seconds. Pete's got every right to be blue in the face, but here he is. Oh, he looks fast to me. Oh, he looks fast. Oh. He looks speeded up. Ja, fantastisk. Ja, velkommen til linjepræsentationen, hvor jeg skal fortælle lidt omkring mountainbike-linjen, som jeg er så heldig at have sammen med Peter Bæk. Jeg er primært ind over den, og så kommer han og hjælper en enkelt gang om ugen. Primært så mountainbike-linjen, det er en XC-linje, og det betyder, at vi kører det, som man vil kalde almindelige mountainbike-løb. Det vil sige, det man kører WeBike Cup og sådan den slags løb, også det man ser til World Cup og sådan. På mountainbike-linjen, der kommer vi til at beskæftige os med en masse med teknik. Ja, og udholdenhedstræning, og det kommer til at være forskellige typer intervaller. Vi træner bakketræning, vi skal træne sprint i forhold til starterne på mountainbike, en masse udholdenhedstræning. Og det gør vi selvfølgelig kombineret med, at vi har det skide sjovt på mountainbikesene. Vi kommer til at også lave noget specifik mountainbike-orienteret styrketræning, og prøve at sætte lidt ind i det. Og for dem, der gerne vil det, der kommer vi også til at lave noget mere decideret træningsplanlægning, hvis der er nogen, der er lidt mere seriøse. Mountainbike-linjen er for alle, der har lyst til at køre en masse på mountainbike og forbedre sig. Vi kommer til at lave også nogle oplevelser, som vi lægger ind i. Det kan være mountainbike-løb, som vi tager ud til. Det kan være BMX-bane, vi tager ud til indendørs i Skanderborg. Ja, det er en tur ind til Dirt Jump-banen inde i Aarhus, hvor vi har en aftale med en af de dygtige downhiller der, at han lærer os lidt omkring hop. Vi skal ud og køre noget BMX, og måske også prøve noget trial undervejs. Så det bliver sådan lidt forskellige ture, og så laver vi også en ugens tur, hvor vi tager på en lidt længere tur ud i terrænet og finder nogle af de steder, der ligger lidt længere væk fra skolen af, og finde nogle nye spor, som jeg kender derude. Vi kommer til at skulle se lidt på cykelvedligeholdelse. Det er jo en vigtig del der at køre mountainbike og holde sin cykel kørende. Så skal vi ud og prøve lidt night riding også her i vinterperioden. Prøve noget cross-duatlon, og ikke mindst så skal vi have en del timer også sammen med Adventure-linjen, som kommer også til at prøve andet end bare at køre mountainbike. Man får også brugt sin løbesko indimellem. Vi skal prøve at arrangere et stævne, og så skal vi også bygge spor. Så der bliver nok at se til på mountainbike-linjen. Man skal have lyst til at give en gas, blive mudret, og ja, komme ud og have det sjovt. Og der er som sagt, vi vil rigtig gerne have alle med. Så uanset hvor meget eller hvor lidt man har kørt før, så er man meget velkommen. Man skal have sin egen cykel. Det behøver ikke være nogen supercykel, men man skal have en mountainbike. Ellers duer det ikke. Så kommer vi også til at bruge nogle af Peter Bæks erfaringer fra hans tid på landsholdet, og da han kørte semi-professionel mountainbike i World Cups og sådan noget, i forhold til det mentale, i forhold til hvordan man forholder sig til nogle svære passager på ruten, hvis man skal køre et løb, og hvordan man sådan lægger sin taktik i forhold til at køre løb. Det har Peter en masse fif omkring. Han har jo gjort sådan rigtig gode erfaringer med de gode oplevelser, han har haft ude i verden med mountainbiken. Så det glæder vi os rigtig, rigtig meget til at fortælle jer omkring. Steve still breathing, and here he is! Number one on his back, reigning world champion until this point. Here we go. Sam Hill. Steve. Oh, Vi ses på sporet. Jeg glæder mig sindssygt.